Mikkel Honoré, Danmarksmesterskaberne her i Ribe Esbjerg. Hvordan ser I frem mod det for jer tre, der kommer fra The Conny Quiz Club? Jo, vi ser super meget frem til det. Vi har den agerende mester, Michael Mørkøv, og super god form med Kasper Askren også. Så det bliver super godt løb, tror jeg. Hvordan skal I ud og køre det her løb, når I er tre? Jo, det er jo lidt svært at sige. Det skal køres som et DM skal, og jeg tror, det bliver sindssygt hårdt løb også med vinden, der er nu, ikke? Og det skal nok blive hårdt. Ja, lige præcis den her vind, hvad tror du, den får indflydelse på løbet? Jeg tror, den kan gøre en forskel i starten på de første 100, og så måske de sidste 100 inde på omgangen bliver det nok lidt mindre, fordi at vi kører ind i Esbjerg by, men det skal nok spille en rolle i dag, tror jeg. Kan I, eller hvordan ser du chancen for, at I tager Dannebrogstrikoen med her hjem? Jo, men jeg synes, det ser rimelig godt ud. Altså, det er jo klart, vi skal ydmyge, og der er rigtig stærke rytter fra kontinentalhold og andre professionelle ryttere med. Så det er altid super svært at vinde et DM. Men jeg tror, altså, der skal nok være en stor mulighed for, at vi kan gøre det, hvis vi kører et godt løb. Er der et større pres på jer, fordi I kommer hjem fra som et af verdens største hold og kommer med tre ryttere og har den forsvarende mester? Det ved jeg ikke. Altså, selvfølgelig, det er jo stort at køre et DM og vinde et DM for os, men man kan også sige for andre, så er det også noget af det største løb, de kommer til at køre, ikke? Men det er jo klart, der er et pres, når vi har den regerende mester på holdet. Tak skal du have. Selv tak.